Hej igen, dag 26, det er torsdag. Vi har brugt ret lang tid på at snakke om de 10 bud de foregående dage, og i dag skal vi så se lidt på de 10 bud sådan helt generelt. De 10 bud er som et spejl. De viser os, hvis vi holder spejlet rigtigt, Guds virkelighed, Guds vilje, viser os, hvem Gud er, hvad det er, Gud ønsker. Og de viser os, hvem vi selv er. Afspejler vores person og vores vilje. Og de 10 bud er også ligesom en pusseklud, der kan bruges til at klare vores udblik, vores udsyn, så vi ser ud i verden. Og vores bøn og eftertanke kan også bruges som en pusseklud til Guds virkelighed, at vi får læst os ind på, hvad er det, der er Guds vilje, og hvad er det, der er Guds vilje med os. Budene brugt, sådan som vi oftest møder det, så viser de os vores syndighed og fører os til at skulle bekende vores synder. Det er noget godt og rigtigt og fornuftigt i at bruge budene på den måde. Men det er ikke den eneste måde, budene skal bruges på. Budene hører også hjemme som et ideal, som en vejledning for vores moral, som en rettesnor, som noget, vi stræber efter at opfylde, fordi vi har forstået fra Bibelen, at Guds ord, at Guds vilje er god og vil os noget godt. Og de 10 bud er ikke givet for at kvæle vores livslyst og vores glæde ved livet, ødelægge vores selvværd, så vi synker ind i mismod. Vi kan heller ikke gøre noget som helst, som er rigtigt og godt. Alt er plettet af synd og ondskab, og hjertet er fyldt med rigtig meget skidt og sådan noget. Det er ikke sådan, budene skal bruges. De skal nok vise os vores syndighed, for os til at bede om tilgivelse, men de skal også være et ideal. Og i den gennemgang, som vi har været igennem, har vi forsøgt at bruge budene som noget, der viser os Guds vilje. Det skønne liv, Guds kærlighedsvilje med mig og med min næste. Og derfor vil jeg gerne sige her afslutningsvis om de 10 bud. Jeg vil, og jeg håber, du vil bede med, oprigtigt bede Helligånden, giv mig lyst til at leve efter Guds vilje. Jeg vil bede om, at Gud må fylde mig med en længsel efter at leve efter Guds vilje. Og jeg vil oprigtigt forsøge at læse, hvad budene siger. Både i de konkrete bud, men også i den sammenhæng, bibelske helhed, som de indgår i. Forstå, hvad det er, der er Guds vilje for mig og for mit liv med min næste. Og så vil jeg forsøge i fuldstændig åbenhed og ærlighed, også over for Gud, at vedgå, når det kikser, når jeg overtræder dem, når jeg falder igennem, når jeg gør det, som jeg skulle have ladet være med at gøre. Bed om tilgivelse i tillid til, at når vi bekender vores synder, så er Jesus trofast og retfærdig, så han tilgiver os alle vores synder og renser os for al uretfærdighed, som apostlen Johannes siger det i 1. Johannes brev kapitel 1. Fordi jeg tilhører ham, vil jeg også forsøge at leve som hans barn i pagt med hans vilje. Der er nemlig en velsignelse forbundet med disse bud, og der er også modgang og straf forbundet med at overtræde dem. Vi møder de der meget mærkelige ord i Bibelen, som i vores tid i hvert fald klinger fuldstændig forkert og underligt, at Gud hjemsøger børn og børnebørn med straf for det, som forældrene har gjort forkert. Og på den anden side, Gud der velsigner i tusind slægtlige dem, der holder hans bud. Og det siger sig selv, at det er jo ikke et forsøg på at fortælle, at der er en konkret straf, som går ud over vores børn og børnebørn og oldebørn. Men det er et forsøg på at sige, at der nok er en Gud, der holder øje med os, og samtidig også en Gud, der velsigner rigt ud over enhver rimelig grænse, når det hedder, at han viser godhed i tusind slægtlighed. Det er lang tid. Luther siger det på den her måde i afslutningen af hans gennemgang i den lille katekismus af de 10 bud. Hvad siger nu Gud om alle disse bud? Han siger sådan, jeg, Herren, din Gud, er en lidenskabelig Gud, jeg straffer fædres skyld på børn, børnebørn og oldebørn af dem, som hader mig, men dem, der elsker mig og holder mine befalinger, vil jeg vise godhed i tusind slægtled. Her har vi den der kontrast, ikke også? Altså, det straffen er meget kortfattet og begrænset, og velsignelsen er næsten uendelig. Han fortsætter, Gud truer med at straffe alle, som overtræder disse bud. Derfor skal vi frygte hans vrede og ikke handle mod disse bud. Men han lover alle, som holder disse bud, noget og alt godt. Derfor skal vi også elske ham, stole på ham og glade gerne leve efter hans bud.
Der ender min gennemgang af de 10 bud, og i morgen skal vi så se lidt på den tilgang, vi har til det kristne liv, nemlig der, hvor Jesus kalder os til og henviser os til at vise ydmyghed. Gud velsigne dagen i dag med budene.